Så du kan se, lige nu er det bare helt sort. Ja. Nu har jeg bare blandet helt ned, så det er bare for lyden. Det er bare for lyden, ja. Hvis vi prøver at gå tilbage til, hvordan mødte du Christian dengang? Ja, skal vi snakke om det? Det ved jeg ikke. Jeg mødte ham til sådan et seminar, som Mandebevægelsen holdt. Det var i 1975. Så var vi sammen i 13 år. Jeg tænkte ofte på os som 2 drenge, der havde fundet sammen i sådan en slikbutik, eller sådan, at der var frit valg på alle hylder, og vi kunne gøre, hvad der passede os, og det hele lå åbent. Jeg synes, at det var nogle af de bedste år i mit liv. Og det ved jeg godt, det vil man ikke kunne sige, altså, fordi hvordan kunne det ende sådan? Og det ophæver så alt det gode og smukke, der var i forholdet. God aften, TV-avisen tirsdag den 13. september. Forfatteren Christian Kampmann blev i aftes myrdet i sit sommerhus på Læsø. Hans ven og forfatterkollega Jens Michael Skau nægtede manddrab, men erkendte vold med døden til følge. Christian Kampmann blev 49 år. Han har skrevet 20 bøger, hovedsageligt romaner og noveller, sammen med Jens Michael Skau. Ja tak. Jeg må på det. Jeg tænkte på, om vi måske til at starte med bare for at få en fornemmelse af stedet, om du kunne vise det rundt i lejligheden. Ja. Kan du gøre det? Er jeg vist rundt i lejligheden? Jeg har jo faktisk ikke engang set den ordentligt. Nej, okay. Jeg har kun set dit køkken. Ja. Er det nødvendigt? Om det er nødvendigt? Ja. Jeg har svært ved at gå udenfor, altså gå på gaden, ikke? Fordi jeg synes, at jeg krænkede nogen, hvis jeg kiggede der. Altså, de ville blive krænket over min tilstedeværelse. Så der kan stadig være sådan, at hvis jeg overvejer, om skal jeg nu skulle jeg egentlig gå en tur, eller jeg skulle hente dit og dat, så overvejer jeg det. Så der er nogle gange, hvor jeg siger, nej, bliver jeg bare hjemme, ikke? Altså, det er jo det nemmeste. Altså, det er det, jeg ved aldrig, om folk vil hilse eller ej, eller om de vil kendes ved mig eller ej. Så jeg bliver sikkert også meget anspændt og bange, eller skal man sige, ikke? Men kan du forstå, hvorfor de ikke hilser? Ja, det kan jeg sagtens forstå. Altså, det er så mit kors, eller man skal sige, ikke? Altså, man får en straf, og så udstår man den, og så skulle man jo på papiret være fri, ikke? Og det er man selvfølgelig ikke. Det er altså ikke sådan, at jeg går og gemmer på dem, ellers det er bare tilfældigt, de ligger der, ikke? Ja, der er også et afslag her på den roman, jeg har liggende, som er færdig nu her. Og så er der et her fra Det Kongelige Teater, hvor der står, at de er bange for, at det er for meget offentlig opmærksomhed. Og der er et til fra Det Kongelige Teater, der står, at det er sagt på en anden måde. Jamen, jeg vurderer, at det vil være rigtigst både af hensyn til dig og os. Så
det var pænt. Det er billedet af mit barndomshjem. Min værelse var om mod gården. Men det var her, min far havde kun station. Selv med det her. De fleste billeder er taget hjem i vores have i Rønne i Søndergade. Der er et billede af mine forældre, som jeg synes er rigtig, rigtig godt. De havde et passioneret forhold, vil jeg sige, med alt, hvad det indebærer. Og så har jeg mit studenterbillede fra 67. Det var virkelig en stor optur, det der for at blive studenter, fester, og man skulle rejse til København, og det var enormt spændende, hvad man skulle. Og hvordan var det oplevelse af ligesom at komme fra Bornholm til... Jamen, det var fantastisk. Det var, altså jeg havde da været i København før, men jeg kendte jo slet ikke byen, og jeg skulle bo alene i et lille bitte værelse på 8 kvadratmeter på Østerbro. Men det var virkelig voldsomt, og altså virkelig, wow, det var skønt. Livet var endnu mere fantastisk, end jeg havde tænkt på det, mens jeg boede på Bornholm. Det åbnede sig op sådan fuldstændig af muligheder, og altså, som jo også var præget af det, jeg læste, og de film, jeg så, og af altså seksualitet. Og jeg så et stykke på Båndhusteateret, og der var 2 fyre, der kyssede hinanden, og det blev sådan helt, wow, kan det lade sig gøre, altså. Og så de efterfølgende år, der havde jeg så forskellige kortvarige forbindelser. Men hvor lang tid gik det før, du sprang ud? Sådan officielt? Det var da jeg havde mødt Christian. Der fortalte jeg til alle. Jeg bad dig om at finde nogle tekster. Og du har altså sendt mig 4 forskellige. Vil du ikke prøve at fortælle, hvor den her, som ligger foran, der kommer fra? Den kommer fra en roman, jeg har skrevet, der hedder En lille prins. Ja. Og det er sådan en selvbiografisk roman. Altså, i og for sig er det jo en slags dramatisering af noget, der ligger i fortiden, men også med noget mere trådet ud i forskellige retninger, vi sikkert går i gang med at lave. Ja. Men vi vil også gerne stille os sådan lidt til rådighed for, hvad der måtte opstå af gode idéer undervejs, og så vil vi kigge rigtig meget over på dig. Så har du den første replik, som hedder Replikken bliver sagt. Og så streger vi, strømmen er sluttet. Jeg behøver ikke at sige mere, allerede bestøtte stråler. Og så streger vi de næste 1, 2, 3, 4, 5 linjer. Og så siger du, Anders, selvom alt er nyt og fremmed, er det som at komme hjem. Og det udgør faktisk den første lille situation. Okay, let's go, værsgo. Jeg tænkte på, at i dag vil jeg gerne snakke lidt om Christian. Kan du fortælle om, da du mødte Christian? Hvad skal du snakke med ham? Jamen, vi mødtes på et sådan mandeseminar. Og der så jeg ham, så tænkte jeg sådan, altså, der var noget ved ham, altså, der var tiltrængende, eller hvad man skal sige. Der satte man den så ned ved siden af ham, og taget han ligesom et tæppe over benene, og så tog jeg ham så i hånden der under tæppet. Det var ganske voldsomt. Voldsomt? Ja, sådan, det var sådan et afgørende øjeblik. Og så da vi skulle hjem til aftale, fik jeg hans adresse aftale, at jeg skulle komme ind forbi, besøge ham, der var han boede. Og det gjorde jeg så, og så var der ingen hjemme. Så blev jeg helt ud af den. Igen til en veninde, der boede i Læbolaget og sagde, at det var helt galt.
Men så sagde hun, vent nu et par timer, og så var han der så et par timer efter, og havde været ude til et arrangement, der var trukket ud, eller hvad det var. Og så var vi sammen derfra, sådan set. Der er jo den forskel. Nu må du rette mig, Jens. Ja. At ham her, han er ældre. Ja. Og har et arbejde. Og tjener sine egne penge. Ja. Og har en karriere, der er i gang. Ja. Det er rigtigt, jo. Så der er en statusforskel. En statusforskel, ja. Som gør, at vores hovedkarakter her, han skal arbejde hårdt. Lige for starten. Okay, jeg forestiller mig, at du kommer ind her, og du sidder derovre i vejen. Kan du huske, hvad du tænkte, da du mødte ham? Jeg tænkte, det er ham, jeg ventede på. I mange år har jeg levet, som de 13 år, jeg var sammen med Christian, ikke har eksisteret. Og jeg ville godt have, at jeg ligesom kunne rumme, at det alt, hvad det indebar, også høre med i mit liv. Jeg tror, det er, fordi jeg gerne vil have mit liv til at hænge sammen på en eller anden led. Det vi går efter er ikke en kriminalhistorie, eller hvem der er skyld i hvad, eller nu kan man regne ud, hvorfor det skete sådan og sådan. I bund og grund er det, der sker imellem de to mennesker, ikke så usædvanligt. Det er sådan, når man læser præsentationer af affektdrab og jalousidrab, i virkeligheden ret meget efter bogen, for nu at sige det som det er. Vi går ikke efter de steder, hvor man bliver sindssygt provokeret, eller bliver svinet til, eller sådan nogle ting. Det er slet ikke det, vi går efter. Vi går efter sådan, ja, en kærlighedshistorie. Skal vi lige prøve at læse den igen? Mm. Jamen, det må jeg sige. Jeg synes, det er grotesk reducerende, altså og nærmest krænkende at kalde det for en kærlighedshistorie. Kunne man ikke lave noget, som havde debat og kritik, og ikke så meget personligt navlepilleri, altså? Prøv at tænke engang, han har taget et andet menneskes liv. Så lad os åbne det op. Passion. Kærlighed. Jalousidrab. Tiden. Det er vigtigt at fortælle det hele. Altså, jeg var der. Jeg var ung i 70'erne. Vi sagde til hinanden, gør det personlige offentligt. Marianne, du er gammel. Den skal stryges. Nej. Jeg vil. Det er altså ikke så tosset. Altså, vi er ligesom nødt til at ligesom kridte en bane op og sige, her er en lille, kort udgave af den diskussion, som man kan have omkring, hvordan fanden fortæller man. Skal man fortælle den her historie, og kan man fortælle den her historie, og hvordan kan man fortælle den her historie? Vi kan finde alle mulige elementer, som principielt kan være en del af puslespillet. Men vi vil aldrig kunne få det til. Altså, vi vil aldrig kunne forklare eller kunne forstå, hvordan det kom derud. Brevet fra far. Ja. Shit, mand. Det er stærkt sager, hva'? Ja, brevet fra far? Ja. Det er virkelig sådan... Folk reagerede jo forskelligt på, at jeg var begyndt at komme sammen med Christian, og da jeg fortalte til mine forældre, de blev meget, meget ked af det og meget vrede og prøvede at forbyde mig, og jeg skulle opløse de der forhold og straks skifte mig med en pige. Jo, hun er her. Ja. 2. marts 1976, 2:45. Dit brev fik jeg at se den 1.3. Det bedrøvede mig dybt. Også din mor, som elsker dig højt. Jeg ved, hvad homoseksuelle udfoldelser betyder. Pik i røven og pik i munden osv. Er det det, man kalder dejligt? Jeg kalder det svineri.
min mor græder og græder, og vi har haft det så godt sammen, mor og jeg, og så skal det ødelægges. På den måde er en berømt, forgængelig modeforfatter. Jeg vil skrive til ham og fremholde for ham, hvad han har ødelagt for os. Redningen for dig og vores ægteskab bliver, at du afbryder dette unaturlige forhold og snarest avler et barn. Jeg håber, at dit modbydelige bøssestadie snart ophører. Før kan det ikke blive godt mellem mor og jeg. Fader. Det er din perfektion. Ja. Modbydelig. Han kalder mig modbydelig. Du har gjort det rigtige, Jens. Og det rigtige er fyldt med smerte. Du har fortalt dem, hvem du er. Vi bliver nødt til at gøre oprør mod tavsheden. Mod undertrykkelsen, Jens. Der dikterer, at vi kan være os selv. Vi er frontsoldater. Og vi bliver såret. Der er noget rigtigt i det her, ikke? Altså, hvis man kan sige, at Christian Kampmann har skabt det liv, som Jens Michael er med på, er hoppet med på ved at sige ja til Christian. Ja. Så er det præmissen, som jeg... Hey, husk lige. Og det er så det, du ligesom prøver at sige. Ja, altså, det er jo sådan, det er for helvede. Folk kan ikke forstå det her. De ser os kun som nogle karikaturer af et eller andet, ikke? Og sådan vil det være, og det gør pisse ondt. Og sådan vil det ved med at være, men vi er her. Jeg er her for dig. Og så overbeviser han mig. Ja. Og så siger jeg, okay. Men så er det også sådan, at Så er det også. så tilhører du mig, og jeg tilhører dig. Og så er det os. Nu har jeg kun dig tilbage. Jeg tror sådan set, at mor aldrig rigtig kom over det, altså. Følte sig virkelig ansvarlig, eller ked af det, ikke? Jeg skulle vælge mellem min familie og min nye tilværelse med Christian. Jeg var opvokset med så meget trykket fra min mors side, så jeg har været vant til den der meget tætte kontakt, ikke? Meget tæt kontakt. Jeg kan huske en gang, der var min mor var i København, og det var lige, da jeg havde mødt Christian, eller lige i begyndelsen. Og så var vi 3 ude og spise middag sammen. Så fulgte vi ned til Bornholmerbåden, der gik den ned ved Havnegade der i gamle dage. Og så sagde hun til Christian, at han skulle gå med op. Og så blev det væk i lang tid. Jeg stod bare der, og så kom Christian tilbage og spurgte, hvad de havde talt om. Men det vil han ikke sige. Okay. Har du fundet ud af det så? Jeg tror, jeg ved, det var for, ja. Altså, det sådan overgav hun mig på en eller anden måde til ham. Så nu var det hans opgave. Og sørge for, at jeg havde det godt, ikke? Kristi Dagblad skriver, at af de væsentlige romaner, der er kommet herhjemme de sidste 3 uger, der er Christian Kampmann sandsynligvis den væsentligste. Man kan godt sige, at han i sit forfatterskab egentlig altid har været lidt foran. Christian Kampmanns romaner om familien Gregersen. Medmenneskelige forbindelser, ensomhed, samvær, kærlighed og seksualitet er hans temaer, solgt i mere end 500.000 eksemplarer. Altså, det er ligesom, jeg kom op i en helt anden kategori, da jeg mødte Christian, ikke? Altså, at han var et navn, altså, var etableret og manglede ikke noget. Hvor dem, jeg havde omgås før, der var et medstuderende og folk, der ikke havde så mange penge. Og så med Christian, det var svært at leve op til. Så når turen kom til mig, så måtte jeg sige, at jeg læste zoologi på universitetet.
Nå ja, men det var altså ikke nogen, der var interesseret i. Det er klart, at i forhold til det følte jeg mig altså nok underlegen, eller hvad man skal sige. Det handler meget om i de år, det er at beholde min selvstændighed i forhold til Christian, ikke? Når han var så massivt omkring ham med familie og beundrere. Og... Hvornår var det, du besluttede dig for at blive uddannet psykolog? 72, tror jeg, og så blev jeg færdig i 78. Jeg arbejdede på noget, der hedder Ungdomsklinikken, sådan et rådgivningscenter på Vesterbro, som stadig ligger der på Vesterbro. Der arbejdede jeg 10 år. Er det Anders Salvador? Nej, det er Chet Baker. Det er jo noget musik, som Christian og mig har hørt meget. Og altså, jeg har hørt det så her i de her år. Det har haft sådan en... en terapeutisk virkning, vil jeg sige, måske. Har du et særligt nummer, som ligesom betyder noget særligt? Ja, jeg har ikke nummer. Skal vi spørge det? Den der gay-culture, det var virkelig fest og farver, og stofferhister her, og griner havde sjovt, og var ude til kl. 5 om morgenen. Der var vel også noget seksuel frigørelse over det? Jamen, det var det handlede om. At sige det til alle og stå frem, og det var en revolutionær handling nærmest at gøre det, ikke? Var det et åbent forhold, der? Det var der jo indimellem, altså 70'erne og 80'erne, ikke? At der blev gået til den der, hvor folk jo altså ligesom havde en fest. Det var ligesom tiden, og man kunne ikke ligesom være med i det der, uden at det virkede lidt opløsende på ens eget forhold, ikke? At de der værdier, alle synes jo, at jeg var enormt sådan square og forsigtig og ikke tog noget. Og... Hvor skal du hen? Du kender ham ikke. Hvor skal du hen? Christian, lad nu være, ikke? Du ved godt, jeg bliver utryg, når du går ud på den der måde. Du ved godt, det er skide farligt. Det er for os begge to. Jeg overgår ikke det her mere. Er det ham der med prins Valiant hår? Ham der med gitaren? Er det ham? Han hedder Emil, og han er et meget kærligt menneske. Nå. Det skulle du prøve en gang. Har du været sammen med ham? Har du været sammen med ham, eller hvad? Prøv, jeg overgår ikke at lyve mere. Christian, du må ikke gå. Ja, så går du selvfølgelig. Ja, det er godt knægt. Christian, du må ikke gå. Altså, der var mine studenterkammerater jo for længst blevet gift, og de havde fået børn, og far sad i sådan faste forhold, ikke? Altså, det ville jeg da også gerne. Men altså, især blev det jo altså tilspidset der, da der AIDS begyndte at komme, fordi det der fik det en helt anden betydning, ikke? Det gjorde det sådan helt alvorligt på en pludselig måde. Altså nu var det, der var frigørelsen, det var det, der førte til folk døde, ikke? Det var svært at acceptere, at der var et sidespring, fordi det var så farligt, ikke?
Men jeg var meget skræmt over det. Men der var jo ikke rigtig noget at gøre. Altså, jeg kunne bare være gået min vej, altså. Det var helt op til mig. Men det gjorde du ikke? Det kunne jeg så heller ikke, nej. Men det kunne jeg slet ikke. Ja, hallo? Hej Jens, det er Lilian fra Velfærd. Ja, hej. Hej. Jeg tager ringe til dig vedrørende det her arrangement, vi har sat i kalenderen til den 24. Ja, 24. april. 24. i 4. Ja, men altså, det er jo første gang i 25 år, jeg skal læse op. Det kunne være vigtigt selv måske, at du har lagt tingene bag dig, eller du er klar til at gå ind i en ny fase, Ja. eller et eller andet, ikke? Ja, præcis. Det er lige præcis, hvad det handler om. Men det ville være godt, hvis der var nogen, der kunne styre det lidt, altså. For der kan jo komme spørgsmål, som jeg simpelthen ikke kan svare på, eller har lyst til at svare på. Ja, jo, det er godt. Okay, tak fordi du ringede. Ja, hej. Du skal ud og læse op. Ja. Det er da spændende. Lidt for spændende måske. Ja, jeg tænkte lidt over det. Altså, jeg synes ligesom, at i alle de der år, der prøvede vi virkelig at komme væk fra hinanden mange gange. Altså, fordi mit behov for tryghed var for stort, ikke? Eller, der var lige nogle særlige regler for vores forhold, ikke? Og det gjorde det jo mere frit, men jo også mere belastet. Og jeg benyttede mig jo også af den frihed, og jeg så andre, og i mine gode øjeblikke, så passede det mig sådan set perfekt, ikke? At det var sådan, forholdet var den karakter. Men så, hvis jeg var nede, og så var det ikke så godt. Ja, hvad skal man sige? At selv sådan en lille konflikt kunne vokse ind i mit hoved til noget stort, ikke? Og det så ikke viste sig, altså så dagen efter, det var ikke noget, ikke? Altså det var i mit hoved, der foregik. Og altså den der tryghedsnarkomani, der har virkelig været et stort issue, ikke? At det ligesom var sådan, at jeg ikke kunne eksistere uden, ikke? Havde du oplevet det før? Nej, det havde jeg ikke. Du snakkede på et tidspunkt om, at du havde nogle dagbøger liggende. Mm. Hvor langt tilbage er de fra? De var lang tid tilbage. 72, tror jeg. Og helt frem til i dag, eller? Ja. Hvor ligger de henne? Det ligger i det her skab. Det er fra 77 til 78, ved jeg, hvad det her er. Men det beskriver alle mulige stemninger af, nu er vi gode venner, og nu er vi ikke så gode venner. Og det er sådan meget så stikordsagtigt, ikke? 15.10. De sidste uger har været flere setbacks. Christians nye ven og mine tvivl om den forestående rejse. Romanen hos Eriksen og Schönberg. Fortsæt med at arbejde som psykolog. Du kan mere, end du tror. Hvad betyder Christians nye ven? Det ved jeg ikke huske, men der kan jeg være. Jeg tror ikke, det er en god idé, altså. Det er... Jeg kan ikke bruge det, altså. Eller jeg synes ikke, det er... Har du lyst til at kigge på de der billeder? Men det kan jeg godt.
Det, der blev taget til min debutroman, officielt foto. Ja. Rigmor Mytskov. Hvorfor? Rigmor Mytskov, kender du hende? Nej, er det fotografen eller? Ja. Okay. Meget kendt. Du burde kende hende. Okay. Fotograferer dronningen, så... Så hvornår er det fra? 82. 82. Til bagsiden af romanen. Og hvad blev brugt i sidste ende? Det der er tegnet omkring. Se det? Ja. En forlaget blev sur, de fik en stor regning. De har nok regnet med, at jeg ville aflevere et pasfoto eller sådan noget, ikke? Jeg har sådan set først sent i livet fundet på, at jeg skulle skrive, ikke? Fordi jeg mødte Christian, og så kom ind i det litterære miljø, og tænkte, at det kunne jeg da også prøve. Altså tidligere, ikke? Altså, der var jeg jo optaget på universitetet og sådan noget, der tænkte jeg ikke på det. Men så da jeg blev færdig, så var der ligesom et hul og en åbning til at begynde, ikke? Og så begyndte jeg så at skrive min første roman. Det er ganske stille og roligt. Ja, her er så min første forlægsaftale. Det var jeg meget. Den er så kommet ind her og sidde. Og der kommer den der tv-serie i. Hvordan påvirker det jeres forhold, at du også begynder at skrive? Jamen, det... De første mange år, så var det kun sjovt, altså. Og... Ja. Bliver det nogensinde til en konkurrence? Ja, det gjorde det måske lidt, altså. Det gjorde det måske lidt til sidst, ja. En advarsel lød i mig et sted langt væk fra. Hvis vi bare havde vidst det. Alle slags forhindringer ville der blive lagt i vejen for os i de år, der skulle komme. Min familie mente, at vores forbindelse stred imod naturen. Din familie ville bare forbigå vores kærlighed i tavshed. Mine venner synes, at vores forhold var uklogt. Og dine, at det ville bare være et af dine indfald og noget forbigående. Alle var enige om, at vores venskab, vores kærlighed, var en rigtig dårlig idé og kunne levere endeløse, velbegrundede indvendinger og spådomme. Men vi lyttede ikke. Har du lyst til at fortælle, hvad du tænker på? Ej, ikke rigtig det. Er det noget, der dukker op i dag? Nej, der har været der noget tid, ikke? Men det er klart, jeg synes, at det her kan være en provokation at lave den her film, ikke? Hvorfor dog gøre det, altså? Men altså, der er nogle grunde til at gøre det, ikke? Og det synes jeg jo stadig, der er, altså, men jeg er jo ikke ude på at gøre folk mere ondt, eller genere folk, ikke? Eller krænke folk, eller hvad jeg sige, ikke? Jeg tror, den er færdig. Færdig? Eller hvad? Tag den. Ja. Så stiller vi den her. Hvad?
gerne gøre det rigtige, altså. Men hvad er det katastrofescenarie? Simpelthen, der var en, der ville nakke mig, ikke? Og siger sådan noget for noget. Men altså, det er selvfølgelig helt ude i hampen, altså. Jeg mister realitetssansen, ikke? At det ikke har noget med virkeligheden at gøre. Det vil altid være der, altså. Som noget utilgiveligt, eller... Når jeg vågner op, så tænker jeg sådan... Så en dejlig dag, og så bum. Altså, så kommer det lige bagfra. Forfatteren Christian Kampmann blev i aftes myrdet i sit sommerhus på Læsø. Da vi nærmede os manden, kunne vi se, at han var oversmurt med blod. Christian, du må ikke gå. Christian, du må ikke gå. Han var fuldkommen ude af sig selv og gentog uafbrudt, jeg har gjort noget forfærdeligt. Jeg går på gaden. Hvorfor ved jeg egentlig ikke? Ind i byens krop. Jeg forsvinder i den vrimlende ensomhed. Jeg går på gaden. Hvorfor ved jeg egentlig ikke? Af og til møder jeg mennesker. Gamle venner. Det er møder, som ingen af os ønsker. Jeg går på gaden. Hvorfor ved jeg egentlig ikke? Jeg forsvinder i den vrimlende ensomhed ind i byens krop. De er alle sammen mennesker, som ikke er mine venner mere. På lang afstand registrerer vi hinanden. Men jeg må hellere sige, altså den sidste par dage, der har jeg haft sådan et dyk i humøret, som har gjort mig noget bekymret. Altså, og at tænke på, om jeg er stærk nok til at gøre det, ikke? Eller sådan, om jeg kan give en performance, eller det kan jeg jo ikke, men jeg kan læse op, ikke? Er det, at der er nogen, der vil sige ukvemsord? Er det forestilling om at blive overfaldet? Er det, altså, hvad er det er jo sådan nogle ting. Det er jo sådan nogle ting, ja. Men altså jeg sad faktisk, jeg havde skrevet en sms forleden dag, hvor jeg called it off, ikke? Altså, hvor jeg var jo sådan ved at klikke ind, ikke? Ja. Lad os prøve at finde nogle løsninger. Lad os prøve at se, hvordan kan vi gøre det her til en god oplevelse. Ja. Er der et eller andet, du kan tage, eller er der et eller andet, du kan gøre for dig selv, for at få ikke lagt låg på de her følelser, for det er ikke det, du skal, men altså få der er noget, jeg kan tage. Det er der. Altså, jeg kan tage noget medicin, ikke, som gør, at jeg falder til ro, ikke? Ja. Men, ja. Altså, vi må trods alt også holde os til, at du har ligesom sonet din straf. Ja, det er det. Og på et eller andet tidspunkt, så må samfundet også give plads til, at du kan komme tilbage og Men det er jo... Det burde jo kunne lade sig gøre. Ja. Ja. Jeg bilder mig også ind, at alle Jenses sådan udbrud og udsving rummer Christian. Altså, det kan han godt rumme, og det synes han er skønt og charmerende. Altså, at der er et menneske, som er i sin følelsesvold på mange måder, ikke? Altså, som bliver rigtig glad, og som bliver rigtig ked af det, og som ligesom har alle de der ting, ikke? Og det er sådan en del af det, han elsker, ikke? Og det er så også en del af det, som på et tidspunkt bliver for meget, ikke? Altså, det går skide godt, når det går godt, og når det går godt, så er det for meget, ikke? Mm. Og måden det så ytrer sig på, er ikke så meget, at Christian går i konflikt, men han trækker sig, ikke? At han sådan, ja, jeg går lige herud, ikke? Og det er det, der er udholdeligt, ikke? Altså, at han forsvinder. Ja. Kom, jeg trænger til et kram. Øj, hvor du stinker. Ja, jeg stinker. Jeg tager et bad. Jeg stinker af cigaretrøg og andre menneskers ulykke. Jeg ved ikke, om jeg kan gøre noget godt for nogen nede på den ungdomsrådgivning der. Jeg har jo ikke en chance.
Der er kommet et brev til dig. Fra det kongelige. Nå, det var da på tide. Nej, for fanden. De har sgu antaget det. De har antaget Joe. De vil spille det. Tillykke. Tak. Joe. Ja. Hvornår du sendte det ind? Hold nu op, Christian. Det ved du da godt. Jeg har jo siddet og skrevet på det hver eneste aften, da du var på Læsø med din eks og børnene. Der i 88, der fik jeg gode anmeldelser. Jeg skulle have et stykke på Det Kongelige Teater. Jeg skulle lave en tv-serie med Doris afløser sammen med Christian, ikke? Altså, jeg har sikkert været helt utålig at leve sammen med, fordi jeg var enormt optaget af det. Og enormt ambitiøs med det, altså. Det var sådan, jeg skulle være med til at skrive Danmarks historie på en eller anden led, ikke? På et tidspunkt, der snakker du noget om sådan et interview, der er blevet lavet med dig. Ja, til DR i marts 88. Har vi mulighed for at afspille det? Ja. Kan vi høre det? Det kan vi gøre. Kan vi prøve at gøre det nu? Ja, sagtens. Han sidder i en blød ladesofa i et lyst rum. Han er i kondisko, stenvaskede jeans og bomuldskjorte. Han har et stort smil og en sparsom hårvækst. Han hedder Jens Michael Skov, og han har tidligere udsendt 2 romaner og en novellesamling. I april udsender TV-teatret hans spil Boksning. Og i denne uge udkom hans nye novellesamling Far, Mor og Børn. De faste baller lyser som alabaster i skovbunden. Gorm har anbragt sig i stilling bag knægten. Han masserer vinterfrugterne, mens han med den fri hånd knider løs på sit lem. Han behøver blot at knibe knægten i brystvorterne, så går røven i vejret, som var det naturlov. Det er som om alle hans sanser har samlet sig i lemmet, der nu forsvinder tomme for tomme ind i de dunkende kød. Jeg bliver selv rystet, når jeg læser den nu. Det gør jeg. Og sådan lidt tænker, har jeg lavet det, og hvad er det for en, og så videre, ikke? Og det synes jeg er spændende, ikke? Der er noget, der tyder på, at du vil blive kørt kraftigt gennem de store medier de næste par år. Ja, jamen, altså nu er det den der store fordel, ikke? Altså jeg er ikke 19 og bliver 20, jeg er 39 og bliver 40. Og altså jeg ved, hvordan jeg skal passe på mig selv, ikke? Hvordan føles det at høre det? Det tegner nok en meget perfekt portræt af, hvordan jeg opførte mig dengang. Jeg lyder jo helt selvvurderende, eller sådan skråsikker, må man sige, ikke? Bliver du stadig chokeret over dig selv, når du læser den der... Den der historie. Jeg synes, der er sådan opløsningstendenser i den. Altså, den er skrevet af en, der har en psyke, der er ved at krakelere. Altså, da jeg arbejdede som psykolog, det er klart, der var jeg jo samlet og fornuftig og så virkeligheden klart, ikke? Men så gå hjem og så sætte sig ned foran skrivemaskinen, som det var dengang, altså så var skete der jo sådan en eller anden personlighedsforandring med, at der skulle den bare have hele armen, ikke? Og der var ikke noget, jeg ikke kunne skrive. Så på det tidspunkt var der sådan en dobbelthed, ikke? Altså, så længe jeg arbejdede og skrev samtidig, var der sådan en balance i det. Men det øjeblik, at jeg ligesom ikke arbejdede mere, så var jeg ligesom frit svævende eller på dybt vand, eller skal man sige, ikke? Jeg havde ikke den der... Jeg fløj hele tiden, kan man sige. Da vi nærmede os manden, så vi, at han var oversmurt af blod. Advarsel lød i mig et sted helt langt væk. Din virkelighed, min virkelighed, vores virkelighed. Jens Michael Skov kommer til at afsone hele sin straf på Psykiatrisk Hospital. 7 år i alt. Jeg blev vred, fordi jeg følte mig ført bag lyset. Det kom som et chok for mig, når ligefrem at tale om et forhold. Og så plus alt det, vi har talt om med AIDS. Så jeg blev meget vred. Jeg blev virkelig vred. Det gjorde jeg.
Du overvejet at ringe og aflyse? Ja. Jeg synes ikke, jeg orkede mere. Men det er måske også noget at gøre med, at vi skal snakke om de sådan sværeste ting i dag, eller har du tænkt over det? Jeg er ikke sikker på, at jeg kan. Okay, for mig at se, handler det om kærlighed. Han tog en sten og slog ham ihjel. Hvordan kan det være en kærlighedshistorie? Nej, altså ikke sådan en rosenrød kærlighedshistorie. Altså en rigtig kærlighedshistorie om ægte kærlighed, altså den svære kærlighed. Jeg tror, de elskede hinanden. Altså langt de fleste drab, der bliver begået i Danmark, er jalousidrab. Altså det, man kalder affektdrab. Jo, men der er vel andre former for affekt. Der er vel andre passioner end kærlighed. Prøv lige at høre her. Har vi besluttet, at det skal handle om... Altså, jeg synes jo, det handler om skyld og skam. Og om at leve med at have gjort noget utilgiveligt. Altså, vi er jo ikke kun interesseret i Jens Michael Skov. Han er jo mere en slags skæbne, altså et redskab til at fortælle om mennesker, der elsker hinanden, men som ender med at slå hinanden ihjel. Nej. Nej, den ene slår den anden ihjel. Jens slår Christian ihjel. I virkeligheden. Det er fakta. Jeg synes, det er grotesk reducerende og faktisk nærmest krænkende, hvis vi kalder det her for en kærlighedshistorie. Det synes jeg faktisk er lidt usmageligt. Nærmere 87, der kunne jeg også se, at der var altså problemer, ikke? Vi var meget optaget af det der tv-serieskriveri, og det var enormt pres på. Og... Er der nogle konkrete situationer, hvor du kan sige, her skete noget? Ja, der er i hvert fald et tilfælde, hvor vi var på skiferie der i 88 i Cannes i Italien. Og der kom Christian pludselig til at afsløre, at han havde et forhold til hende, og der blev jeg altså meget vred. Der skændtes vi meget, og jeg stak ham også et par lusinger, tror jeg. Altså, jeg blev meget forskrækket over det, altså. Jeg blev meget vred, altså også måske ud over, hvad der lå i situationen, ikke? Altså, jeg var ført bag lyset, ikke? Altså, det kom som et chok for mig, der lige fra at tale om et forhold, ikke? Plus de andre ting, vi har talt om tidligere med AIDS, og så jeg blev virkelig vred, ja, det gjorde jeg. Men ellers har jeg nok meget, altså de gange, der har været tidligere i forløbet, der er jeg nok meget, altså bare slugt det, ikke? Fordi det var ligesom betingelserne for at være med, ikke? Men jeg tror ikke engang, Christian har været klar over, at der påvirker mig så meget, altså. Så det var der, vi afbrød forholdet, ikke? Og jeg sagde, at det ville jeg ikke, altså så længe han havde det der forhold, så altså, der blev vi så enige om at stoppe det, ikke? Ja, jeg kan godt lide ham. Er det en forbrydelse? Nej. Hvad? Nej. Er jeg måske din ejendom? Nej. Er du så usikker på dig selv, at du ikke kan give mig den plads, Du gør jeg har mig utryg. Hvis jeg hele tiden skal være bange for, at du hellere vil være sammen med en anden, kan du ikke se, at det ødelægger vores forhold? Hvordan var det, I fandt sammen igen så? Jamen, så havde vi jo den der serie, og jeg tror, Christian ringede her til og sagde, at vi ikke skulle være gode venner igen, og han havde sagt til den der fyr, at det var slut, og så havde vi også det der, vi skulle lave det der sammen, så vi blev næsten nødt til at være sammen. Og så sagde jeg, ja, altså, det var rigtig dumt af mig, altså. Så skrev vi lige ud for den serie, og så tog Christian til Himalaya i slutningen af juli måned, tror jeg skulle være væk en måned. Eller sådan. Så sad jeg med det hele, altså med hele den der serie, og skulle til de der møder,
Og jeg siger, jamen det går fint, ikke? Og det gik jo slet ikke fint. Og jeg kan huske, at jeg sejlede hjem fra Bornholm der på sådan en... jeg ved ikke, om det var dagtur eller nettur, eller sådan. Jeg kan huske, at jeg stod deroppe i dækket og tænkte, det går slet ikke det her. Altså, det er svært at sige, hvad der står, men der følte jeg virkelig, at det smuttede for mig, altså at jeg mistede kontrollen, eller jamen sådan angstfornemmelser og følelse af, at man næsten ikke var med inde i verden. Altså, verden kørte videre, men man ikke var med i den, eller sådan noget. Så du var sådan bange, du var ved at miste... Forstanden, ja. Og der var sådan en nedslidning, altså der var på sit sidste der, kan man sige. Så ventede jeg sådan set kun på, at Christian skulle komme hjem. Kom. Der troede jeg sådan set, at jeg ville få det bedre med det samme, men det fik jeg sådan set ikke. Jeg fik det sådan lidt bare dårligere. Og den der angst for at blive forladt, altså det var ligesom den, der tænkte, hvad sker der, altså hvis han forlader mig, ikke? Hvad sker der så? Så foreslog han, at vi skulle tage til Læsø for at slappe af. Og han tror vel heller ikke, det var så alvorligt, altså. Men jeg kunne i hvert fald mærke, at den var helt gal. Hvad gør I så? Ja, så var vi deroppe et par dage, altså, eller dage og gik ture, og jeg lå i seng det meste af tiden, og så, ja. Jens, du kan ikke ligge der hele dagen. Lad os nu gå en tur. Lad os gå en tur ved stranden. Hvad? Jens, kom nu. Kom nu op. Jeg ville dø uden ham. Jeg var afhængig af ham. Og jeg gik i panik, da det gik op for mig. I stedet for at elske hinanden, så begyndte vi at bekæmpe hinanden med sex, med arbejde. Vi blev konkurrenter. I stedet for at komme hinanden ved, så gik vi og var misundelige på hinandens succes. Jeg vidste, det var en fejltagelse, at vi blev ved med at være sammen, men jeg kunne ikke holde tanken om at undvære Christian ud. Vores tragedie var ikke, at vi ikke kunne finde ud af at leve sammen, men at vi ikke kunne lade være. Vores tragedie var ikke, at vi ikke kunne finde ud af at leve sammen, men at vi ikke kunne lade være. Så på en af de her ture sagde han, at nu var han træt af at passe mig, altså. Og så skete alle de ting. Der skete. Mandag den 12. september 1988 blev den 49-årige forfatter Christian Kampmann dræbt af sin ven og kæreste gennem 13 år. I et anfald af raseri slog Jens Michael Skov Kampmann i hovedet, først med næverne, så med en brosten og til sidst med en glasvase. Så er det i dag, du skal ud og læse op? Sådan i dag, ja. Hvordan har du det?
Jeg er nervøs. Sådan lidt urolig over det. Har du tænkt dig at sige noget, inden du skal læse op? Jeg ved ikke, hvad jeg skulle sige. Altså, jeg har tænkt lidt på det, men jeg tror ikke, jeg siger noget. Hvad havde du tænkt dig at sige? Undskyld. Hvor er det fantastisk at se så mange mennesker. Den første, der skal læse op, det er Jens Michael Skau. God aften. Jeg vil bare sige én ting. Jeg har ikke læst op i 25 år, så ja, I må tage det med et vist forbehold. Jeg går på gaden. Jeg ved egentlig ikke hvorfor. Jeg forsvinder i den vrimlende ensomhed ind i byens krop. Indimellem møder jeg gamle venner. Mennesker, jeg i 80'erne havde et nært forhold til. Men kærligheden er væk. Og jeg ved selvfølgelig godt hvorfor. Jeg gjorde noget utilgiveligt ondt. Og det var udelukkende min skyld. Det indrømmer jeg blankt. Den største tjeneste, jeg kan gøre andre mennesker i dag, er at gå forbi dem, som om jeg ikke kender dem. Lade, som om jeg ikke findes. Og jeg kan ikke nå at bede om forladelse, før livet haster ubønhørligt videre og efterlader mig som et spøgelse. Jazzen har givet mange nattetimer med tidspunkter, hvor jeg følte mig i pagt med dette udefinerbare. Hvis du sætter Billie Holiday eller Chet Baker på din CD-afspiller og opmærksomt lytter efter, kan du ude på natten, efter at have spillet det samme nummer igen og igen, høre Billie og Chet hviske til dig fra højtalerne. Vi ved, hvordan det føles. Vi ved, hvor afgrundsvimmel, passion og kærlighed kan gøre dig. Vi ved også, hvordan det føles den dag, der er forbi. Efter en sådan nat kunne jeg lettere om hjertet træde ud i dagslyset, og efter bedste evne honorere de krav, hverdagen stiller. Tak for oplæsning. Tak skal du have. Ja, tak skal du have. Tak. Tak skal du have. Tak. Hvad hedder du? Jeg hedder Tue. Tue, ja. T-H-U-E. Ja, lige præcis. Hvad hedder du? Christian. Christian, ja. Med CH eller K? Med K. K, ja.